Hej krimifans, det er Michael Katz-Krefeld, og jeg skal vælge en vinder ud fra 5 spørgsmål, som jeg har fået fra jer. Det første det er fra Lisbeth, som spørger, om jeg har været undercover i underverdenen for at samle stof og viden til min bog, hvordan jeg klarede mig, og om det ikke var skræmmende. Kære Lisbeth, jeg har mødt nogle meget skræmmende mennesker gennem min tid som forfatter, og jeg har også været på nogle meget skræmmende steder, hvor jeg er glad for at stikke fra i livet. Jeg er ikke politibetjent, men forfatter, så jeg har ikke været undercover. Så svaret det bliver sådan lidt midt imellem. Annette hun spørger, hej Michael, hvor lang tid er du cirka om at skrive en bog, og hvor skriver du bedst? Et sted langt fra, eller? Spørgsmålstegn. Jeg er cirka 1,5 år om det. Den første bog var jeg 4 år om, og Pans Hemmelighed, som kom lidt midt imellem, den var jeg 1 år om. Så cirka 1,5 år. Hvor skriver jeg bedst? Lige her. Næste spørgsmål kommer fra Brun, som spørger, mange krimiforfattere har det med at skrive en serie på 10 bøger. Jo Nesbø, Arne Dahl, Sjöwall Rallø, måske også Elsebeth Egholm. Er det sådan, at du også påtænker en serie med Ravn? Det skulle ikke gøre noget, udråbstegn. Og tak for det, Brun. Jo, det har jeg bestemt tænkt mig. Ravn er jo en serie, som skal handle om at finde forsvundne danskere. Og ja, der kommer nok 10, muligvis flere. Men det afhænger også lidt af jer, fordi det er jo ikke så sjovt at sidde og skrive til sig selv. Så hvis der er en stor opbakning, ja, så kommer der masser endnu. Stina, hun vil gerne høre om, hvor meget inspiration er der tilladt at hente hos kollegaerne, og hvordan former du de indtryk således, at de får deres eget liv gennem dig, uden at læne dig for meget op af inspirationskilden? Det er et tricky spørgsmål. Jeg tror ikke, det er tilladt at låne. Det er i hvert fald ikke tilladt at blive opdaget i, at man har tyvstjålet for en eller anden. Det tror jeg godt, jeg kan skrive under på for samtlige forfattere. På den anden side, så ved man jo godt, at man opfinder ikke den dybe tallerken hver eneste gang. Så der er sikkert nogen, som har skrevet det her lys på en anden måde, men man har i hvert fald været inde på nogle af de samme emner. Og sådan er det også med krimier. For mit eget vedkommende, så handler det nok mest om at prøve at finde noget, som jeg synes, der selv er spændende. Og så har jeg nogle karakterer, som jeg sådan et eller andet sted forelsker mig i, og gerne vil finde ud af, hvad det er for nogen. Så på den måde synes jeg, det bliver originalt. Mille skriver, når nu du er blevet kåret til den bedste krimiforfatter sidste år, oplever du så præstationsangst, når du sidder foran tastaturet og skal leve op til titlen? Både og, altså nu var det en bog Sort Sne, der falder, som vandt krimien, for bedste krimi sidste år. Og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for, og det kan da godt skabe noget præstationsangst, især når man skal ud med en helt ny serie, som afsporet er den første bind af. Så lidt nerver har der været på op til premieren. Jeg er super glad for alle de gode anmeldelser, jeg har fået, ikke mindst for krimifan, så det hjælper lidt, nu når jeg skal i gang med at skrive den nummer 2 her i rækken. Så. Og nu kommer vi så til det store øjeblik. Jeg skal jo finde vinder blandt de her 5 spørgsmål, som er blevet trukket ud. Og det synes jeg er rigtig svært, for jeg synes, de er gode alle sammen. Jeg tror, jeg tager Lisbeth. Det var det med at handle, med at være undercover i underverdenen. Det synes jeg er krimiagtigt, og derfor skal Lisbeth vinde. Tillykke, Lisbeth. Hej.